Vi skal bare være hjemme hele dagen og julehygge. Og vi vil gerne have jer med i dag. Det er længe siden. Ja. Ja. Så. Velkommen til en ny jul. En ny jul igen i år. Med nye overraskelser. Hvem venter? Jeg kan godt lide kakaomælk. Du kan godt lide kakaomælk. Også mig. Velkommen. Far er juletøj. Og mor er juletøj. Det er kærmælk. Fashion. Christmas fashion. Ja, vi skal hente juletræ. Der står... Der, hov, det er til Samuel, står der. Og her står der til Elias. Og der er der tom. Det er fordi, du har fået en stor gave. Åh, jeg har fået den største. Du har fået den største. Jeg har bare den. Den næsten har været forbi min gave. Fordi du har været så sød i år. Ej, det er et puslespil. Tror du, det er puslespil? Ja, den store gave til dig. Ja, det er til mig. Og ja, vi har en lille Samuel, der har brækket foden der. Se! Ligesom... Hvad siger du? Ligesom Ulla Ulle. Det er rigtigt. Ulla Ulle. Det er den samme slags. Men det her, det er med jul, kan jeg se. Ulla Ulle, ja, den kan du også huske. Ja, jeg har den samme mor. Ja, så står den. Hej du. Gamle pøl. Helt gamle pøl. Mor, vil du ikke åbne den der? Skal jeg åbne den? Det vil jeg gerne. Hva? Hov, se hvad samme jeg får. Qué bonitas galletas se está haciendo, con colores. Far er i gang med at sætte juletræet op. Går det godt, far? Pynter I det lille juletræ, Elias? Kan du sætte dem på? Kan dem være der? Mor, den skal være lige der. Det er en flot gave. Ja. Den ligger vi der. Aquí. Aquí. En el árbol. Nej, se. Se lige. Nej, der er også en nisse. Så. En nisse.
En, to, tre, kig! Der er kommet lys! Jeg ved ikke, hvad du laver. Nej. Og en stjerne helt øverst et lys. Wow. Flotte, hva'? Ja. Det er mange myser. Vil du hjælpe? Skal den bare være sort? Ja. Yeah. Okay. Wow. Otro color. Tu color. Otro negro, ¿no? Otro negro otra vez, ¿no? No, es sort. Jeg vil gerne have sort. Det er en sort pakke. Blå. Jeg vil have den. Hvad er det? En høne. Hvor skal den være? Der. Så skal vi til at spise aftensmad. Vi skal selvfølgelig have risengrød. Vi går all in i dag, så det er dejligt. Men tak fordi I så med, og vi ses igen næste søndag. Husk at like og abonnere. Vi ses.